I kommentatorer med bogreoler, der ved vi ingenting, og det har aldrig stoppet os, Flemming. Det, du lige sagde før, det er der ingen eksempler på, Jørgen Krølben. Og nu skal det handle om Nick Hækkerups grundvoldschokerende exit fra justitsministerposten. Ah, du snakker, Flemming. Karen Hækkerup brugte jo også justitsministerposten som springbræt. Og i dag er generalsekretær UNICEF. Nick skal være formand i Bryggeriforeningen. Det er to ædle, noble sager. Den ene beskæfter sig med akut katastrofehjælp, og den anden, ja, UNICEF, de laver også gode ting. Jeg er helt med på, at familien Hækkerup er meget, meget tæt knyttet til alkohol. Og at Nicks farfar, Per Hækkerup, i en kæmpe brandert forærede al Nordsjøolien til Norge. Men, der er altså et stykke vej derfra, og så til at skulle stå på mål for Harbo samlede produkt på portefølje, inkluderende klassikeren, sportsvanden, topform power. Ah, Nick han ser sit drømmejob, og så slår han til, Flemming, ikke? Han mangler bare at blive formand for Fisse- og Hornmusikforening. Nej. Så er der fuld plade i midtlivskrise, bingo. Har man hørt en loppegø, Jørgen Krølben? Jeg mener, at Nick Hækkerup er bævende angst for de mange møgsager, der kan springe i luften hvert øjeblik. Hvad snakker du om, Flemming? Jamen altså, jeg kan da bare nævne i flæng. De slettede sms'er. Mink-kommissionen, Syrien-børnene. Ja, han er da ikke bange, han er bare træt. Han lå død syg med corona dengang, hvor Barbara Bertelsen og Mette Frederiksen hysterisk overreagerede og dræbte alle mink. Alligevel er det jo ham, der skal stå og forsvare det. Jamen, det handler jo om at komme væk fra alle møgsagerne, inden sandhederne kommer frem, og han ender i kasjotten. Jeg siger det bare, forsvarets efterretningstjeneste. Det kommer til at blive en kæmpe skandale! Er det nu klogt at bringe den dumme sag op, Flemming? Du ved jo lige så godt som mig, at lige om lidt kommer det frem, at Nick Hækkerup stod bag varetægtsfængsling af Lars Findsen, og det mislykkede attentat på Claus Hjort. Jamen, jeg sagde, at du skulle holde din mund, Flemming. Men det taler godt nok for din analyse, det her. Jeg vil ikke på Hellersholm! Jeg håber, Flemming og jeg er tilbage næste uge i kommentatorer med bogreoler.